Det er eksponeret et eller andet sted. Hvad? Ej, men det er fint, tror jeg. Er du inde, eller hvad? I'm looking at your fat face. Der er du. Ja. Ja. Oh, great. Jeg tror sgu, han kom mig lige der. Idiot, jeg skal til at snipe. Snippy! Nå, det er her, hvor vi skal holde skansen. Kan du huske det? Hold the scans. Ja, de kommer fra begge sider. Der er ikke noget skal her. Skal vi holde skansen? Ja. Hvorfor? Ej, så skal vi bruge dem her jo. Ja. Kan vi ikke åbne det shit her? Jo, det kan vi kræfter det jo med. Kan det du kunne åbne? Hvorfor har ikke min physic gun med efter fis? Har vi ikke det? Nej, jeg tager bare med hænderne. Der kommer nogle gullier. Snart. Er der ikke en Jeg gør sådan her. Jo, der er de her sentries. Dem kan vi sætte. Prøv at se. Ja, jo. Sæt en i deres side, eller? Her, eller hvad? Du skal ikke sætte den for langt ude. Hvor er de henne? Nej, ikke der. Her på trappen, eller hvad? Nej, sæt den her, ja. Jeg kan godt prøve at sætte den på trappen. Vi skal der. Ligesom holde hver sin side her. Har du sat en? Ja. Jeg tror, de kommer okay. Nu. Prøv at holde den ene side, så holder jeg den anden. Ja. Hvorfor? Vi har ikke heller... Vi kan ikke tilkalde vores små dyr mere. Nej. Det er ikke rent gavebrud mere. Nej, I see that. Fuck, der kommer svinene. Okay. Nu må du kalde på hjælp. Ham der stener. Au. Åh, for helvede. My god. Au. No, granate. Selvfølgelig kaster de nades. For helvede. Fuck, der er mange. Ah. Fedt dem. Så jeg sætter den der. Så kan den stå og pløk. Ud og syge guf hurtigt. De har rimelig meget armor over, og den er granate. Ah, fuck. Og nu kommer svinene igen. Okay. Jeg flytter mig lige. Seriøst, jeg tager dem da bare. Hvad? Seriøst, jeg tager dem bare. Ja, det bliver det ikke ved med. Nej, vi kaster også granater et tidspunkt. Ja. Så skal vi nok flytte dem. Ja. Ah, svinehund. Nå, dem er de recharge, jeg gør de ikke. Jo, det gør de. Dem er bag os. Det er vores eneste health resource. Oh shit. Åh, for helvede. Åh, det går næsten død, mand. Au. Det er også. Fuck. Nej, død. De kommer. Ah. Fuck. Don't die, motherfucker. Ja. Fuck, mand. Der hvor de begynder at kaste nades på tølsene, så falder de jo. Ja, men de der, jeg fandt ud af, at mit tårn det stod rigtig dårligt anden gang. Vi skal da kaste den deroppe på tårnet, hvor det ikke ramte med en granat. Ellers så skal vi sætte begge tårne sammen, så de dækker den samme, og vi dækker ja. Ah, flot. Jeg lige skal lade mig bare dø. Hvorfor er der også to af dem? Det er ikke, men din mic er fucking høj. Det var sådan en ear rape. Hvad så nu? Go. Hvad så, der? Hvad så, drenge? Okay, hvor fanden var der to af de der combine? Det ved jeg ikke. Fuck dig. What the fuck? Vi skal sætte dem et sted, hvor de kan ramme med granater. Ja. Fordi det er ret gæld. Du skal ikke have lidt af kuff. Jo, jeg tager det. Oh fuck, vi skal skynde os at sætte dem op for sat. Ja. Hvorfor har vi heller ikke vores physics gun? Hvad er det for noget fis? Det har vi da. Jeg har ikke min. Jeg har min. What? Bare så giv den, fordi du er grim. Hvad? Skulle du snyde? No, fuck! Ja. Du skal sætte din over din side. Da. Smadrer du den allerede? Nej, jeg har samlet den op igen. Hvad hvis man sætter den her? Prøv at komme herop. Jeg tror også, det var smart, man. Ja, det ved jeg ikke. Det er et forsøg værd i hvert fald.
skal vi selvfølgelig passe på, at en granat ikke kan knock dem begge to, så... Nej! Bare op med den. Det, jeg har ikke noget fysik, så det kan jeg ikke. Kom her, han. Nej. Fuck, den er lort, den. Fanden nice. What? Okay, det kommer. Jeg prøver at tage dem bagfra. Det går meget godt rette sig selv. For helvede. Okay. Du bliver skudt i ryggen, du står der, så flytter dig. Vi skal... Fuck det. Jeg bliver meget fået den. Det er noget lort, jeg kan få... Hvor fanden har du lige en fysik, det er fucking snyd. What? Du væltede den. Ja. Jeg ved ikke, hvor smart det er, det her. Nej, det ved jeg heller ikke. Hvor var det min fysik gun? Fuck, det er irriterende. Wow. Nu dør jeg. Okay. Kan du lige samle min op? Okay, jeg kan prøve. Jeg har på 10 liv. Go. Fucking bullshit. Ikke mere liv. Du var gemt dig. Lad turisterne flække dem. Okay, ja, jamen, det var også det, der var planen. Prøv at se, du kan sidde herinde i hjørnen, ja. Nemlig. Så tager du bare den ene side, jeg tager den anden side. Jeg kan også tage den her-agtig. Ja, det kan du også. Ja, lol, ja. Men så hvis jeg får en granat herovre, så er jeg bare rip. Ja. Go, turret. Fuck him up. Fuck nu. Og den skyder på ingenting, fucking idiot turret. Ah. Kan du ikke? Jeg tror, at hvis du højreklikker på den, så retter den sig selv op. Okay, tag din fysikgun frem, så du kan kaste en granat tilbage på dem, eller et eller andet. Jeg har ikke min, jeg er så fucking nederen. Du var der også i bold. Der er en bag dig, der er en bag dig. Jeg fik den, jeg blev bare røvpuler. Der er en, der står en, der lavede sådan noget. Okay, det duer ikke det sted her. Det virker fint, ikke det her? Okay. Fuck. Ja. Hvad er du? Jeg har ikke min fysik, og jeg kan ikke samle mig igen, sådan der. Kan du ikke det? Du er lige over til dig. Ja. Fuck, det er gay. What the fuck? fuck. Hvad? fuck, gem dig. Jeg ved godt det der. Bare stå hold. Jeg har det bare med det der. Det er smart det der, du er rundt som skjold også. Ja. Fuck, de kan ikke finde ud af de der combines. Høj. Nu har jeg min fysik, jeg kraftede på tide, mand. Okay. Fucking bitches. Ej, der. Go. Det er han kan ikke finde ud af det, han kan ikke skyde på os. Det er totalt en fusk, det her. Og sammen er han teabagger. Åh, der er mange, mand. No. Det virker fint, ikke det her? Au! Ja. Det var lidt lidt. Fuck, det var nede, jeg kaldte min første gun lige før. Ja. Har du den nu? Nej. Har jeg kanate? Ja. Det var latterligt der. Fuck mand, den er alt for fucking pinnet til at kunne stå sådan der. Ja. Kom vinderen, de kommer nu. Go. Jeg vil lige prøve noget andet. Vand, de kommer nu. Ja, de kan bare komme. Nej. Ah! Hvad nu? Det er også skudt efter. Kommer de eller hvad? No. Fuck man, prøv at se, de er altid sådan pinnede til at kunne stå. Det er bare genialt at rundt med det der. Bag dig. Så tager han bag med mig. Jeg gik selv til ham. Der er en lige bag ved dig nu. Det var en lige før. Han kommer rundt om hjørnet nu. Og det var heldigt nok min. Ah! Det var heldigt nok min, der blev stået der. Jeg tror bare, jeg bliver her i hjørnet. Kom nu, eat. Jeg vil eat. Ja, jeg er inde nu. Okay, gå over til din egen tøjde. Ja. Er der en bag mig, der er noget, fordi din tølle skid skyder på mig, okay? Og der står bare fire glor på dig. Gør der? Ja. Det var vildt med fucking holde så meget, dem her. Ja. Hvis de ikke kan dø. Han var lige ved at smide granat, ham der. Hvis jeg... Der er en bag dig igen, jeg kan se hans arm. Så jeg nakker ham. Au! Jeg tager straf af ham. Prøver, men min tølle, den kan ikke rigtig fange ham. Den eneste, jeg kan. Jeg kan klippe resten på den her ham der. Au! Hej. Du... for helvede! Der igen! Face ham! Kom nu! Dræb! Dræb! Høj, jeg bruger ham som skjold. Jeg tror, det er et rimeligt bug, det her. What the fuck? Jeg ikke... Au! Kom ind igen, please! Jeg prøver! Kom nu! Døde han? Yes! Han døde svinet, han blev skød.
Derinde. Nice. Hvor fuck er den henne? Den ligger over mig her. Okay. Jeg tror jeg skulle leve sidste burst, tror jeg ikke. Det håber jeg kraftedeme, efter jeg er ved at dø. Kommer flere? Ah ja, åbenbart. Det gør næste fremme der, tror jeg. I! Jeg ved ikke, om jeg kan holde til et burst mere. Du er bare rende ud og dø. Gør det nu, inden der kommer for mange. Kom nu, din homo. Det tror jeg ikke. Fuck, det tænder væk. Så rammer jeg ud og kigger, hvis du ikke kan gøre det. Okay, så ser, om der er flere tilbage. Nej, så venter dit turret. Retard. Hvorfor, de kan ikke stå lorte pinde turret? Jo, de kan. Du sætter dem over nu. Var der ikke nogen, eller? Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg tror sgu ikke. Skal vi trykke på noget? Okay, jeg prøver lige at gå ud. Nej, der er en, der sidder stok her. Det er derfor. Nå, okay. Hvor er han stok henne? Han er herovre, men jeg tror ikke, jeg kan gå ned til ham. Hvorhen? Der, han sidder der og væk. Ja. Måske skulle jeg være dræbt af ham i stedet for. Sådan vi kunne få lidt liv. Kommer der flere nu? Det ved jeg ikke. Små dyr. Det var nice at have sine små dyr også. Ja, det kunne være sweet. Er der endnu en, der sidder stuck et sted? Det ved jeg ikke, lad os kunne kigge. Det kan være, at vi skal, der må være et eller andet i kontrolrummet, vi skal trykke på eller sådan noget. Ja, det gætter jeg også på. Nej. Bare tryk på det hele. Fuck, man. Det er bare lækkert, hvis det bugger her. Vi kommer så langt. Nej, det tror jeg ikke. Ah! Hallo? Du er et eller andet. Der var en combine okay. Sted. Okay. Hvor fanden var det fra? Pas. Jo, så fældte der lort, selvfølgelig. Fuck, hvor gay. Det var skudt lige random. Du så overhovedet ikke, hvor der er fra. Jo, jeg døde bare random, og stod der af en combine. Okay. Jeg stod her. Okay. Er han hernede? Nej. Nå, der er han. Og... Fucking leg, hvad det er et svin, man. Tryk med. Snige. Jeg tror, jeg kan høre nogle slag afsted. Okay. Jeg er nok en, troede Alex, hun havde sagt et eller andet. Nu var det i Vidonne eller sådan noget. Åh, oh, lå healing her. Fuck, det er skrald, de bare sådan gemmer sig. Jamen, jeg tror, det bugger på en eller anden måde, det man om. Det tror jeg ikke. Hvorfor skulle der være sådan en lang pause? Det ved jeg ikke. Hvor var den der combine henne, du skød? Er han død? Ja, han var dernede på han sad der på trappen over min tid. Da. Nå, det er bare turret, der væltede. Ja. Det er ikke. Jeg prøver at tage turret med ned her. Okay. Bare for sjov skyld, for at prøve et eller andet. Ej, måske skal vi smadre det her. Hvis vi kan. Prøv at der er noget der. Hey, prøv at se, der er nogle ledninger her. Kan du se der? Det er det, jeg mener. Hvor fuck løber de hen? Der-agtig. Laver du din gulvkål? Jeg væltede den. Hvad er med vælten igen? Flyt dig. Ej. De kommer derovre fra. Hvor er den anden hen? Jeg ved ikke om de her ledninger overhovedet er til use. Det er da mærkeligt. Ja. Det kan også være, vi bare skal prøve at restart. Det er ellers selv eller andet. Kan være, det ender med det. Men det er sjovt, at prøve at sætte dem der til at starte med, og se om man kan det. Jeg synes altså, det var smart nok, det vi lavede, bare at stå. Nå, for hernede, så hvis de vælger, så kan vi ikke tage dem op igen. Ah, okay. Så skal vi bare ned og dø. Er der noget, vi kunne have gjort, som vi ikke har gjort her? Nej. Det der skjold, der er ikke nogen ledninger, der er ligesom... Jamen, det er det, jeg troede, at ledningen de vil lige blive turned off eller andet. Jeg synes, hvis det bugger, så skulle det i hvert fald ikke tage det meget til det bugger. Det er lidt hesen. Sådan. Du bare nok dig selv. Go. Okay. Ready?
Samme procedure, eller? Ja. Du skal bare tage ham der bøsten bag ved mig. Det prøver jeg. Ham kan ikke selv tage. Nej, men først gør den igen, vel sådan noget fint. Der kommer en mere, der plejer at være en mere. Hvorfor fanden skal jeg lade lige pludselig? Det er det, sagde. Hvor, what? Alle mine guns, de er glat af en eller grund. What? Prøv at se. Det giver du en retard. Hvad? Jamen, jeg suger lige det guf her. Alle mine guns, de er glat af en eller grund. Okay. Det er mærkeligt. Jeg har intet armor til dem. Fuck er det her for noget? Har du ikke det? Nej, jeg ved ikke hvorfor jeg lige pludselig bare skal lade min våben random. Her, skal du have din egen side her? Du skal ikke tage min turret, hvad fanden? Samle den op, din gold. Jeg har gjort først i gun, jo det kan jeg ikke. Fældet. What the fuck? Du må gøre det, jeg har gjort først i gun. Så skal du sidde herovre. Okay, så tag den der. What the fuck? Hvad fuck laver du din... Der var sgu da et klart mellemrum imellem det der. Jeg kan ikke samle den op nu. Spade os også herovre igen. Nu eller what vi så... Fuck? Splyt dig. Fuck det er gay, de bare tager mit pludselig. Lad være med at vælte den. Så sørg for at du kan skyde uden at vælte den. Det er også det jeg gør, der er sgu da et clear mellemrum lige her. Nej, det var der jo tydeligvis ikke. Det var der sådan set. Hvad? Nå. Fuck, det er vold. Han skyder det efter det lort godt her. Jeg dør. Bare brug den som skjold. Ja, bare brug den som skjold. Det er det, jeg gør. Men prøv at. Au. Jeg overvejer egentlig bare at gå ud og dø, så jeg kan få min første skjold. Okay, jeg tror bare, jeg holder den her. Kæft, der er mange mænd. Der står en combine her og slår på min turret. Ja. Ej, hvordan er den? Døner for helvede. Jeg er rimelig bange for, at der bare kommer en granat lige pludselig. Men det kan jeg da godt stå. Næh. Du har en bedre idé end det her. Du har endda en fysik, når du fejler endda, eller hvad? Fuck, det gør jeg sgu da ikke. Jeg har nok nok 50 af dem, eller sådan noget. Jeg ser, hvad din falder med end min. Det er lidt mærkeligt. Oj, sådan der. Jeg tror ikke, jeg kan få den op at stå. Åh, fuck. Kommer de? Yep. Jeg smider en masse lort ud til dem, så kan de fandme... Ja, bare gør det. Sådan der. Den er lige på, at der kommer en hård. En hør. Ah, okay. Gjorde jeg det så også lige. Jeg kan se det der. Der er et clear mellemrum, men åbenbart ikke. Nej. Det er da rimelig nederen. Jeg har også den der, den her AR... Pokken popper, eller hvad fanden jeg skal forestille dig. Don't. Ja, men nu sørger jeg for at sidde og skyde sted, hvor jeg kan. Hvad fanden? Hvad? Gør ikke mig. Vores nå, det er den fede nar der. Ham her. Nederen, dude. What? Ah, kom her. Kom du her, for helvede. Ja, hvad sker der? Ja. Bro, hvor fanden er jeg henne? Hvad fanden sker der? Except dernede i hjørnet igen. Det bedste sted. Der er bag dig, der er bag dig. Okay. Jeg kan ikke tage ham. Du skal bare vente om at skyde ham, idiot. Okay. Ja. Kom nu, yes. De er blot mok, mand. Fuck. Min turret den bugger, den sidder fast et eller andet sted. Der. Okay. Ah. Kom nu. Ah. Sådan der. Kom nu. Skyd for helvede, ja. Den er en nar, der bare står og gennemskyder min. Ja, men mit lorte turret, det kan ikke ramme, kom nu. Nej. Kom nu her. Hvordan fanden kan du manage til at vælte det hele tiden? Du skal bare holde fast i det hele tiden. Bare hold, tryk, hold spam. Ja, bare sådan der, bare hold det hele tiden. Så bliver du kramt. Det gør jeg også, men de skyder ud af hænderne på mig nogle gange. Så gemt dem bag dernede. Men så lige, skal lige fjerne lidt lort. Jeg har 20 liv. Hvem er dig? Jeg har 20. Er der nar dernede? Der er nar dernede. Åh, oh, fuck, der kommer mange nu. Okay. Ah. 6. Au. Død. Okay, nu skal jeg ikke dø. Mit, det vælter. Nej, det gør det ikke. Okay, det står faktisk lidt nice. Ja. Nå, der væltede det. Ja. Okay, jeg skal samle, rende bare hen og samle op, når du snart er kommet ind. Derinde. Ja. Ah, fuck sker der? Jeg tror jeg... Rejser du op dit lorte tårn? Du skal... Sådan der tårn. Ja. Guard tower. Get him! Get him, boy!
For helvede. Ah! Hvad fanden lærte du lige der? Bare et skab i hovedet. Ja, det ved jeg godt, det er faktisk det, der redder mig lige. Det er bare ekstra skjold. Af for helvede. What? Ah. Kom nu op! Sorte tårn, der er den. Det er lidt smart nok, det her. Ja. Nej, bag dig. Okay. Au! Dræb, svinet. Sådan der. Okay. Ah! Fuha. Så lige er det her skab op at stå igen. Så jeg vær smart nok, spændende. Tag nogle af de andre ting, som cover os. Fra start af. Som skab og sådan noget. Tror du, det var det? Nej, der kommer manhacks. Det gjorde der ikke før, ja. Gør der. Der er manhacks. Op, op! Der er manhacks. Hvorfor? Hvad fuck sker der? Kom nu her, din lorte sentry. Helvede. Au, for helvede. Dræb, svinene. Au! Der er også combines. Ja. Tag din ting for helvede. Jeg kan ikke finde det. Hvad helvede er det? Det ligger derovre i hjørnet, ikke? Der står blikker der. Hvor? Nå, der. Det står lige der. Ah. Fuck. Der er en manhack lige overhovedet på dig. Ja, jeg ved godt. Fuck, de der manhack, de sutter. Ah. Dø. Ja. Jeg kan bare se, at dit hoved ligger der på gulvet. Ja, men jeg fik da 4-5 stykker med mig, tror jeg. Please, kom tilbage. Kom nu. Herinde. Okay, læb over til din turret. Er de done? Nej, de snakker stadig. Oh okay. Shit. Au, au, au. Er der en bag mig, eller hvad? Ikke hvad jeg kan se. Åh, for helvede. Hvad med... Er der en bag dig? Fuck. Okay. Der var sådan en snes combine bag dig. Au. Der står to nu. Ej, hvad skal jeg gøre? Du skal vente, vente dig på dræbet. Jeg er ved mig, for helvede. Ja, hvis jeg vender mig om, så bliver jeg dræbt af dem der. Dem har jeg jo, tror jeg. Tror du, ja. Min tilstopper stod her og skyder på et eller andet. For helvede. Kom nu! I! Nej. Nej, kom tilbage. Du skal ikke dø nu. Please. Kom nu! Jeg ser ikke igen. Okay, skynd dig. Ja, jeg prøver også. De der svin, der står bag dig, de er ret irriterende. Ja. Det er fordi, der er ikke, jeg ved ikke, om der ikke er sådan en platform bag ved dig. De kan nemlig gå ud på den der. Jeg kan høre nogle flere snakke. Ja. Hvad sker der? Det er bare fordi, jeg vil godt have den her. Oh! Ah, fuck. Mother. Hvordan tester du herovre? Nå, vil du have noget cover? Bare så man kan se cover bag ved den her. Kom nu, DEFCON, fuck you. Hvis bare de var lidt, de havde lidt flere ben eller andet, så det kunne stå lidt nemmere. Ja. What the fuck? Vil der bare sig selv lidt lort? Ja. Spå der er. Okay. Jeg kan da høre dem. Ja. Ah! Hvad så? Der er to hernede. Yes. Klasse. Er der også nogen hernede? Ja. Why not? Hvad? Jeg døde. Okay, pas på, pas på, pas på. Han lige op, ja. Fuck, man. Skader fandme meget. Ja. Jeg tror også, jeg larede lidt for meget der. Åh, du har en blodpæl i ansigtet. Sådan der. Okay.
Det er dejligt nok, at man spawner lidt hurtigere. Nu har jeg min første gun, yes baby. Okay. Kom små dyr. Kan du lave dyr også, eller hvad? Nej. Så er spørgsmålet, om det bugger igen her. Håber jeg ikke. Det skulle da ikke passe. Altså, vi flækkede dem der lige. Ja. Ja, den her gang var der ikke noget pis. Skal vi trykke på noget? Fatter det ikke der? Er det bugget igen? Det er ret gave, hvis det er det. Rimelig meget. Ellers må vi bare hoppe videre til næste bane. Jeg tror, det er en bane for sig selv. Tror du det? Ja. Så ellers, man kunne godt have lavet sådan noget her, for eksempel. Så vil de garanteret ikke finde ud af at komme igennem. Gør du ikke det? Nej. Oj, der er noget her. Skal man... Hvad er det her? Den her, den må da være til et eller andet. Ja. Defcon, Defcon. Kom her, Defcon. Kan du høre dem? Ja. Kan du? Nej. Hey. Jeg kan bare tænke på, hvad fanden jeg skulle gøre med de her... Oh shit. Nå, skal vi prøve at hoppe, hoppe videre til næste bane, så eller hvad? Det bliver skrømmet. Nej, prøv lige der. Be there in a second, Gordon, sagde hun lige. Hvad? Ja, der var en stemme, der lige sagde, be there in a second, Gordon. Hvad der triggerede, hun sagde det nu, det har jeg ingen idé om. Hvad sagde hun lige noget? Hun sagde, ja, be there in a second. Hun ville være her lige om et øjeblik. Åh, hun er bedre, fordi hun er langsom, eller hvad? Nej, det er fordi, vi er gået herned, eller et eller andet. Det er den eneste forskel. Åh, ja, der er hun. Hun er lige heroppe. Ja. Ja, det går over 5 minutter. Nå, eller også var det meningen, at bare den skulle have varet længere, den her kamp eller et eller andet. Prøv at tage robotten med. Det kan godt være, vi får brug for dem senere. Der er et eller andet sted, hvor vi skal lave det samme. Det ved jeg ikke. Hvor den anden? Det tror jeg da. Jamen, jeg har taget den først ned. Det er bare så, du når vi kommer ned, så du har den ene, og jeg har den anden. Vi kan lige så godt tage den med. Nå. Hvis der kommer flere, så bliver det ret rimelig... Ja, men vi får flere på et tidspunkt. Kommer der en kamp mere, eller hvad? Ja, den er værre end den her, faktisk. Fuck. Ja. Nu har vi Alyx, som heller ikke må dø. Ja. Kan du huske at lade din våben, bøsse? Hvad? Ja, det er Mossmaw. Mossmaw? Det hedder hende der, Mossmaw. Nå. Det er Mossmaw. Der er sgu godt mok, jeg tænkte, hvad fanden var det? Rimelig mange våben, man kan... Er der et kamera eller sådan noget sted? Hun kom heroppefra. Fuck, hun er blød. Nå. Og så står den her i vejen. Ui, mate. Lægger det lige her. Og jeg har to chingwinger. Fuck, der ligger mange gyps. Look at all them gyps. Hvad sker der? Come on, Gordon. Okay, vi skal bare gå videre, siger hun. Skal vi? Yes! Ja. Vi skal bare weer ready? Væk fra det her shithole. Ja. Skal vi herhen, eller hvad? Jeg ved det ikke. Prøv. Jeg tror ikke, vi skal. Vi skal den anden vej, kom. Ah, fuck off. Shut up. Nu vejer jeg ligesom meget som fuck, når vi går ud og går tur. Kom her. Det tøles da. Ja. Lidt lort. Jeg håber, jeg ikke kan crashe her. Det var et beater. Ja, har du dit turret? Nej, jeg skal bare via. Nej, du skal have dit turret med, stupid. Jeg tror mig. Vi får alligevel nogle nye, jo. Ja, men det er to ekstra turrets, det vil betyde alverden. Oh fuck, der er headquaps. Nu skal jeg lige spille og bruge det der. Men det er alt for besværligt at fucking trække dem med hernede. Det der.
Vi skal alligevel ikke bruge dem her, kan jeg se, Fabio. Hvorfor ikke det? De kommer lige, der er vand her. De kommer lige til at dø, så. Gør det ikke. Er vand? Det skulle sådan en robot elektronik nede. Snikkel, snikkel, robot, heller. Det lugter. Hahaha. Heller. Vi skal bygge en bro eller noget. Okay. Ah, I see. Jeg ved ikke, hvor fuck. Nå, det er jo. Det vil sige, du er så mega slow. Nej, det er, ja, det er klart, når jeg skal. Jeg gør jo noget for at tage det her. Det er ligesom mig, når jeg tager sokker på. What the fuck? Smadrer lige en kast der. Lol, hvis man smadrer en kast, så respawner den bare igen. Fuck. Oh fuck, kan den ikke komme igennem det hul der? Det er lidt problematic. Ja. Fik din spade, du ikke tog den med? Kaldte du mig en spade? Ja. Oj. Yes, jeg er ved at bygge en bro, så du skal ikke lige fucking pille den. Ja. Hvad mindre du gerne vil hjælpe med at bygge den her bro? Du selv er en bro. Jeg er gerne med at ah! Idiot. Hvad? Fucking retard. Hvorfor giver du kasserne i stykker? Fuck? Ja, vi skal garanteret bruge noget af det her, tror jeg. Jo, men lad være med at gå ned i vandet, så skal vi starte okay. Forfra. Ja. Ja. Sagde du også det til dig selv, inden du gjorde det, eller? Ja. Kom. Okay. Gå ned i vandet. Fuck, hvorfor går det i stykker, det her pis? What the fuck? Vi kan bruge din sensus, jeg mener, bro. Kan man stå på den her? Og det kan man. Stå på hvad? Man kan stå på de her tynder her. De her, de her tynder, de går ikke i stykker. Okay. Ah. Jeg bygger lige en bro ud af dem her, så kan du låne dem. Okay. Ja. Sådan der, jeg har over. Okay, cool. Så din tur, usynlige person. Du skal have sentryen med, idiot. Den kan jeg bare, jeg kan bare suge den her. Ja, så gør det. Hvad med mig, skulle jeg ikke med, eller? Nej, du kan bare blive her. Okay, fedt nok. Det er så ærgerligt for dig, for jeg har rimelig meget ekstra healing nu. Jamen du skal bygge en bro, så for at komme over. Jamen hvorfor smadrer du broen? Det gjorde jeg ikke, du skal bruge de der fucking tynder, jeg har lagt. Så ligger der sgu nogle tynder lige der, du vil bruge. Her. Ja. Hvorfor er du usynlig? Du kan bruge den her. Hvad fuck laver du din spade? Du er ved at ødelægge min bro. Skrid med dig. Ej, altså. Jeg hjælper dig bare. Hvor er sentryen? Den har jeg. Så her, du kan gå over det her. Parkour. Fuck det. Men spillet crashede lige. Nu skal vi lave det forfra. Prøv at se, hvordan jeg ligger fjederen der. Fuck, hvor dumt. Det var dumt, du crashede der.